navn er Nina Pfeiffer. Jeg vil gerne vise jer en øvelse, som I kan lave midt på dagen, når I har brug for lidt energi, og kroppen har brug for at slappe af, men der egentlig ikke er særlig meget tid at gøre godt med. Det, der er vigtigt, er, at I kan komme ned og ligge på gulvet. Det skal være forholdsvis hårdt underlag, så ikke en seng er for blødt. Og det, du skal arbejde med, det er, at du skal have åbnet forsiden, let løft, en lille bagudbøjning, så at du kan fremme en god vejrtrækning. Du kan få energi i kroppen, i og med at du laver en bagudbøjning, samtidig med at du får blidt løsnet spændinger omkring skuldrene, som vi ofte har en tendens til, når vi sidder meget, eller vi går meget, falder sammen, bærer på tunge tasker osv. Så en lille energigivende afspænding. Så midt på dagen, hvis du har mulighed for det, sørg for, at du ikke bliver forstyrret. Hvis du er i tvivl om, du må lave øvelsen, så kontakt en yogalærer eller en, der ved noget om din krop og din ryg, og vær sikker på, at du kan lave øvelsen. Det handler om, det er, at du skal ikke ligge særlig højt. Så det, du skal bruge, er, at det tager giv dig selv cirka 5-8 minutter til at slappe uforstyrret. Eventuelt have et tæppe, du kan tage over dig også. Det, du skal bruge, er et tæppe eller et håndklæde, som du kan rulle. Det skal ikke være ret højt. Man kan lave det højt, men det er vigtigt i denne her øvelse, at det ikke er så højt, så kroppen kan slappe af bedst muligt. Nervesystemet kan falde til ro. Og det kan kroppen godt have svært ved, hvis du ligger for højt op. Fordi så vil der stadigvæk være en lille smule fysisk modstand i kroppen. Fordi den ikke rigtig ved, om det bliver et kraftigere strækning, det allerede er. Så derfor så gør vi det blidt og stille, og det kan sagtens have en rigtig gavnlig virkning alligevel. Så tæppe. Og så er det en god idé at have et par små håndklæder, eller hvad du kan være i nærheden af. Den ene skal vi bruge som en rulle under nakken, og det gør, at vi kan slappe fuldstændig af i halsen og i nakken, fordi den føler sig understøttet. Og så kan du have et ekstra lille håndklæde, hvis ikke du har en øjenpude, som du kan lægge over øjnene, eller en sådan sovemaske, eller noget. Så måden du lægger dig til rette på, er, at du kan have en lille timer, som vækker dig, hvis det er, at du har tendens til at falde søvn. Så du skal ligge på gulvet på en måtte, eller et underlag, som ikke er for blødt. Så har du tæppet her, og det skal ligge lige under brystpartiet. Det vil sige, når du ligger på det, skal den øverste kant ikke være højere op end din armhule. Så du lægger dig godt til rette. Mærk selvfølgelig, om der er noget, der skal justeres. Det kan være, når du kommer ned og ligger, du skal justere tæppet en lille smule op eller ned. Men sørg for, at du ikke får det op under nakken. Det er ikke meningen. Så du lægger dig til rette. Mærker oversiden er let løftet. Finder dit ene rullede lille håndklæde, eller hvad du har, lægger under nakken. Og du skal kunne mærke, at du kan slappe af. Du føler dig understøttet. Så har du et andet lille klæde, du kan lægge over øjnene, hvis du synes, det er rart. Det kan være nogle gange nemmere for øjnene at slappe af, hvis du har lidt liggende under øjnene. Så det lægger du. Og så lægger du simpelt og enkelt armene ud til siden, alt efter hvor skuldrene har det behageligt med dit lig. Du kan justere armene undervejs. Lad fødderne søge ud til siden, slapper i benene, og så ellers sker efter. Og her kan du blive liggende. Jeg vil tale lidt undervejs, så jeg sætter mig. Du bliver selvfølgelig bare liggende og nyder, at du kan slappe af. Jeg skal nok vække dig, så jeg bare lade en lille film her køre. Så du tager en blid lang indånding og giver godt med tyngde til kroppen på udånding. Det er helt fint i starten af øvelsen at forlænge din vejrtrækning lidt, så din indånding er en lille smule længere end plejer, og din udånding er en lille smule længere end plejer. Tænk på din udånding som giv en slip, en afspænding, en tyngde. Og det skal være behageligt at ligge der. Det må ikke være noget, der gør ondt eller føles forkert. Så ruller du op på siden, kommer lige så stille op på siden,
og lægger dig eventuelt uden tæppe og slapper af. Så giv slip i dit kæbeled, dine kinder, læberne. Det kan være en hjælp at slappe af i kæbeledet, hvis du laver en lille smule adskillelse mellem læberne. Lad tungen afspænde. Ganen. Og mærk halsen og se om du kan tillade den at blive blød og afspændt. Halsen, som ofte har lidt spænding. Tænk på at afspænde. Tyngde. Slip i nakken. Lad hovedet blive tungt. Lad åndedrættet falde til ro. Det kan være, at du bliver bevidst om en puls i kroppen, eller om der er lidt aktivitet, eller lidt uro, eller du mærker noget andet. Så din eneste opgave er at give tyngde og afspænde. Så lad ryggen give slip, søg gulvet, lille suk. Slap af hele brystområdet. Mærk solar plexus området, som også ofte har lidt spændinger. Giv slip her. Lad maven blive blød og afspændt. Hele bækkenet tungt. Nederst af maven afspændt. Bækkenbunden. Lad benene blive tunge. Mærk igen maven og giv lidt mere slip her. Forsiden, brystbenet, kravebenet og giv godt med tyngde til dine skuldre og arme. Læg mærke til, at armene også skal føles behagelige. Hvis du mærker, at fingrene begynder at sove lidt, eller kommer en lille prikken, så send armene en lille smule væk fra ørerne til lidt mere ud til siden som et T. Det kan være, der er en lille nerve, der er i klemme. Giv lidt mere tyngde til skuldrene. Mærk om kæben kan slippe lidt mere. Og hver udånding mærker du, at du giver lidt mere slip i kroppen. Afspænder lidt mere. Indimellem kan du undersøge, hvordan det er at forlænge åndedrættet lidt, men endelig sørg for, at det ikke bliver så langt, så du føler, at du spænder op. At det bliver anstrengende. Der kommer en lille spænding, så bakker du lidt tilbage, så er åndedrættet blevet lidt for kraftigt. Så det er lidt for ihærdigt. Men tænk ikke på det, som om det skal være dybt. Hellere tænk på, at du forlænger lidt. Indånding, blid, bølgende bevægelse lidt længere. Udånding, bølgende bevægelse. Hvis du føler, at dit sind er meget aktivt, så forlæng din udånding en lille smule længere end din indånding. Hele tiden mærk, at din udånding kan støtte op omkring og slappe lidt mere af. Så bare læg og mærke, at du trækker vejret. Afspænd. Bliv tungere. Bare lad tankerne flyde. Du behøver ikke at skubbe noget væk eller hægte dig på noget, hvor lad alting flyde igen. Bare lad alting være sådan der. Og slap af. Mere og mere. Udånding efter udånding bliver du tungere, tungere. Lad lyde være lyde. Det er bare lyde. Der er altid lyde omkring os. Hvis ikke der er lyde inde i hovedet, eller lyde udenfor. Der er ikke noget, der kommer og forstyrrer. Der er ikke noget, der kommer og forskrækker dig. Men der er lyde rundt omkring. Bare lad den være. Men du mærker, der er en lille tanke, der måske har skabt en spænding. Lægger du mærke til det og
Ånder ud, blødgør og giver slip på spænding. Mærk, du trækker vejret, nyde at du trækker vejret. Slip kontrollen og bare giv dig selv en velfortjent pause, et hvil. Så kroppen kan genopbygge sig selv og restituere. Tag en pause. Sluk computeren. Og så mærk ind i hovedet. Også tænk på at afspænde hjernen, som er en stor tankemuskel. Og også afspænde. Hele kroppen bliver blød indvendigt. Udvendigt. En smeltende fornemmelse. Mærke, øjnene afspænder. I øjenhulerne, som om de hviler i en dejlig blød sofa. Understøt. Halsen afslappet. En god træning at lære at slappe af, mens der er støj omkring os. Meget sjældent der er helt stille. Så brug det som en læring omkring, er der en høj lyd, spænder du op. Er der modstand? Giv slip og slap af. Begynder bare at blidt og forlænge åndedrættet igen. Træk vejret lidt dybere, væk kroppen indefra. Forbered dig på, at lige om lidt skal du op og i gang igen. Fornyet energi. Trækker vejret lidt dybere. Bevæger tæerne, fingrene, ansigtet, tungen. Og det første du vil gøre er at give dig god tid til at komme om og ligge på højre side. Ligger vi der, ligger kroppen her. Og så ved hjælp af hænderne og armene hjælper du dig selv op og sidde. Sunder dig lidt her. Og eventuelt lige strækker kroppen. Trækker vejret, hvis der er brug for det. Gabe. Rulle lidt med skuldrene. Vække kroppen lige så stille igen. Tag lidt at drikke. Lidt vand. Selvom du har ligget og slappet af og ikke rigtig gjort nogen indsats, så har du alligevel stimuleret kroppen indvendigt. Stimuleret organerne. Så skyld igennem med lidt vand.